God morgen alle sammen. Lad os ignorere, at Marie hun stod op 2 minutter før for at sætte kameraet op og klikke optagelsen, så det lignede, hun vågnede sammen med jer. Men god morgen alle sammen. Det første, jeg altid gør om morgenen, det er at hoppe ud i køkkenet, fordi der er en sød lille missekat, der skal have morgenmad. Og hvis hun ikke får sin mad, jamen så er hun ekstra sur, så det er sådan noget aldi mad. Og efterfølgende så hopper jeg ud og børster mine tænder, sådan så at jeg er lidt mere frisk og klar i hovedet. Og så skal jeg selvfølgelig også altid tisse, men der får I ikke lov til at komme med. Jeg hopper altid tilbage i sengen efterfølgende for at slappe lidt af sammen med misser, som I nok kan se. Jeg tjekker altid min telefon, og det er både Instagram, det er Snapchat, det er Messenger, det er Facebook, det er det hele, mails også. Og så hopper jeg på computeren for at se lidt serie, og i øjeblikket ser jeg Sex and the City. God morgen alle sammen. Jeg er endelig stået op. Jeg plejer altid at ligge i sengen i et godt stykke tid, når der jeg vågner. Der kan godt lide at putte i min seng sammen min kat og se noget serie. Men jeg har simpelthen valgt i dag, at jeg skal vlogge for første gang i, jeg ved ikke hvor lang tid, jeg husker ikke, hvornår jeg sidst har vlogget på min YouTube-kanal, men mange af jer har spurgt, om jeg ikke havde lyst, og selvfølgelig, så skal I da få, hvad I ønsker. Nu omhandler meget min kanal Fortnite, så jeg tænkte, at i dag, der skulle I sgu med på fart, fordi at der sker lidt andre ting i dag, end hvad der normalt plejer at ske i min hverdag. I dag, der skal jeg selvfølgelig lave det normale, som de fleste gør, og det er rengøring. Jeg har rigtig meget, der lige skal ske her huset, og så her kl. 12, så skal jeg til frisøren, fordi jeg skal fikse mit hår. Det her, det fungerer ikke lige helt, som I nok kan se, og det glæder mig så meget til. Jeg skal have det fikset, det kan I godt se. Der har jo været corona og sådan ting, så der har ikke lige været så meget fokus på mit hår, og nu skal der lige ske noget, fordi det fungerer ikke, som sagt. Og så her senere kl. 17.40, der skal jeg til en MR-scanning for første gang i hele mit liv. Og jeg vil gerne snakke om lidt senere i videoen, hvad en MR-scanning er, og hvorfor jeg skal have lavet en. Hvis man har fulgt lidt med på min Instagram eller på min Twitch, så ved man nok godt, hvorfor at jeg skal have lavet en. Men eftersom at det først er 17.40, jeg skal lave en MR-scanning, og klokken kun er omkring 10 lige nu, så tænker jeg, at vi tager den senere i videoen. Jeg skal jo lige have gjort lidt rent, og så skal jeg til frisøren, så det er de første punkter på dagen, og jeg glæder mig til lige at få det ordnet i hvert fald. Og I er mere end velkommen til at komme med på farten. Det her er noget af det rengøring, jeg snakkede om. Jeg har ikke rigtig haft lysten til at gøre rent den her uge, så det her, det skal simpelthen ordnes. This is too much now, og det skal væk. Sådan er det, når man bor ude og alene, og man er doven. Så ser det sådan her ud. Så det får vi lige fikset. Jeg synes også, at I lige hurtigt skal sige hej til det nyeste familiemedlem, og det er den her søde peberfrugtplante. Og de er bare så søde. Vi har nogle herinde, og jeg har allerede taget nogle af og brugt dem i madlavning, og de er on point. Og så har jeg kattegræs her, som ikke rigtig helt går så godt. Katte eller hunde generelt har godt af at spise græs, fordi der er nogle vitaminer og mineraler i græs, de skal bruge. Så ja, det går bare ikke helt så godt. Den er lidt tørret ud. Det er nemmere for mig at holde en peberfrugtplante, end at holde kattegræs. Det siger lidt. Jeg har fået gjort lidt ekstra rent, som I nok kan se. Jeg har endda lavet Missers kattebakke, så nu er den dejlig og clean inde i kattebakken. Jeg tænkte ikke, at I havde lyst til at se mig gøre yderligere rent. Nu i hvert fald se mig tage opvasken, så jeg gjorde bare lidt rent ved siden af. Og jeg er faktisk gang med at spise lidt morgenmad, og så skal jeg jo snart afsted til frisøren. Jeg har skåret mig lidt vandmelon, som jeg er i gang med at spise. Og jeg er også i gang med at fjerne kernerne. Jeg hader kerner i vandmelonen, og generelt alle andre former for frugter, vindruer, whatever, jeg havde kerner. Og så har jeg også nogle jordbær, jeg nok lige skal have spist, men ellers så skal jeg egentlig bare snart afsted. On the phone.
er nu kommet hjem, og som I nok kan se, så er der sket lidt af en forvandling. Jeg har fået afbløret mit hår op i toppen, som I nok kan se, det er ikke så brunt mere. Og jeg fik faktisk taget et før- og efterbillede, som jeg prøver at se, om jeg kan få sat op her på skærmen. Det var frisøren, der tog det til deres Facebook-side, så jeg prøver lige at se, om det er blevet lagt op, så I kan få lov til at se det. Men jeg er så glad for det, og det er blevet meget pænere. Hey. Hvad synes du om mors nye hår, skat? Hvad? Hvad synes du om mors nye hår? Nej, okay. Jeg har hængt noget vasketøj op her i går, som egentlig bare lige hurtigt skal samle sammen og ned i en skuffe, så det kan komme væk. Så lidt mere rengøring er der desværre endnu. Jeg har nu sat mig ned foran min computer, hvor jeg egentlig gerne vil slappe lidt af, se noget serie, noget YouTube, lytte til lidt musik. Og så skal jeg også redigere noget YouTube-video ud, som kommer ud her i næste uge. I det, den her vlog er oppe, så er den her video, jeg skal til at redigere, allerede kommet op. Det er en Q&A-video med mig og Sagi, hvor vi svarer på en masse spørgsmål. Så I kan få lov til at se lidt behind the scenes af, hvordan det fungerer, hvordan jeg redigerer, og hvilket program jeg bruger til nogle af jer, der måske er nysgerrige. Men nu skal jeg bare slappe af, og så skal jeg nok også have noget mere at spise. Jeg har kun fået vandmelonen i dag. Jeg nåede ikke engang at spise jordbær. Det lige pludselig skulle jeg afsted til frisøren, og så nåede jeg ikke engang et skid. Men ja, sådan er det jo. Jeg er i gang med at færdiggøre den her video, som I ser lige her, og det er min Q&A-video med Sagi, og den kommer ud den 10. juni. Så den er jo allerede kommet ud, når I ser den her vlog. Men I må meget gerne tjekke den ud og give os mening. Det her er simpelthen sådan, det ser ud, når jeg redigerer. Der er sindssygt mange små cuts i den, som I nok kan se, og filer, der skal ind, og så videre, så videre, så videre, og hernede er der blevet cuttet en del i det, som I nok kan se, så det tager lidt tid at lave de her videoer, men der mangler egentlig bare lige musik, og så er vi færdige. Videoen er i gang med at render færdigt, sådan så den kan blive uploadet, og så I kan få lov at se den. Husk, I må meget gerne skrive jeres mening omkring min video nede i kommentarfeltet på denne video. Det vil betyde alverdens. Jeg havde lovet i starten af den her video at snakke om, hvorfor det er, at jeg skal til en MR-scanning, og det er fordi, at jeg for præcis et år tilbage var involveret i en ulykke. Jeg var på vej ud af en bus, og i det øjeblik, at jeg er på vej ud af bussen, jamen så lukker buschaufførerne døren i det, jeg går ud, sådan så at jeg bliver klemt fuldstændig fra begge sider omkring min nakke af de her busdøre, og der går altså noget tid for, at de her døre bliver åbnet igen, og det har gjort, at jeg i et år nu har haft rigtig, rigtig ondt i mit ryg. Jeg har ikke mulighed for at lave noget fysisk hårdt arbejde, og det er ting som at gøre rent, lave mad, handle. Fordi hvis jeg gør det, jamen så får jeg rigtig, rigtig ondt i min ryg. Jeg har i et år nu gået til fysioterapeut, men det har desværre ikke rigtig hjulpet. Det hjælper i en kort periode, men i det øjeblik, at jeg handler, gør rent, arbejde, jamen så får jeg simpelthen ondt igen. Min skade er jo selvfølgelig meldt til forsikringen. Det blev den gjort 2 uger efter den her skade, fordi at da det var, jeg blev klemt i den her bus til at starte med, der havde jeg ikke ondt. Men så gik der 1 til 2 uger, og så fik jeg rigtig, rigtig ondt i ryggen. Og da det var, at jeg til at starte med meldte og kom til lægen, jamen der mente min læge, at min skade ikke var stor nok, og jeg ikke var berettiget en MR-scanning, som det hedder. Og en MR-scanning er en scanning, der går ind og fuldstændig tager billeder af hele din krop indenfra og udvendigt. Altså den tager det hele, så man virkelig kan komme ind og se, om der er noget, der er galt. Og jeg håber så lidt på, at der kan komme nogle resultater ud af den her MR-scanning. Men som sagt, det er jo først nu, at jeg får en MR-scanning trods et år tilbage, og det er jo fordi, at min læge dengang ikke mente, at jeg var vigtig nok til at få en MR-scanning, som var rigtig, rigtig hårdt for mig at få at vide, fordi at jeg gik rundt og havde rigtig, rigtig ondt i ryggen, og jeg fik ikke rigtig nogen svar på, hvorfor jeg havde ondt i ryggen, og det er derfor, jeg simpelthen er så glad for, at jeg måske har mulighed for at få det den her gang. Da det var, jeg flyttede til Taastrup, der havde jeg selvfølgelig mulighed for at skifte en læge, og da det var, at jeg bookede min første tid hos lægen og snakkede om min ryg, jamen der blev jeg henvist til en MR-scanning med det samme, og det er jeg så glad for, at jeg er helt oppe at køre over, at der måske endelig sker noget nu, fordi at det er rigtig stressende for mig at have super, super ondt i ryggen. Det er jo lige meget, hvad jeg gør, så har jeg ondt. Og det var også grunden til, at jeg stoppede min serie, jeg lavede her på YouTube for et år tilbage, hvor jeg trænede og viste jer min fremskridt, og det blev jeg simpelthen nødt til at stoppe med, fordi jeg havde ondt i ryggen.
Og det har været hårdt for mig at flytte ind i min lejlighed og renovere min lejlighed. Der er flere gange, hvor jeg bare har siddet og grædt om aftenen, fordi jeg sådan har haft så ondt. Men jeg blev nødt til at arbejde, fordi jeg havde en lejlighed, der skulle renoveres. Så det har været rigtig stressende. Og det er derfor, jeg bare er, ja, som sagt, så fucking glad for, at der forhåbentlig sker noget nyt. Når det er, man er udsat for sådan her ulykke, og det er jo selvfølgelig lige meget, hvad det er, om man bliver kørt ned, eller om man sidder fast i en dør i indkøbscentret, eller det, jeg har været udsat for, som at blive klemt i en bus, jamen så er man berettet til erstatning. Til at starte med havde jeg ikke mulighed for at få erstatning, fordi at jeg ikke lå syg. Jeg kunne kun få erstatning, hvis det var, jeg ikke arbejdede og havde dårligt, men eftersom jeg er selvstændig, så havde jeg ikke mulighed for at stoppe med at arbejde. Så jeg arbejdede, trods jeg havde ondt, og eftersom der er gået et år, så er jeg berettiget forhåbentlig til det, man kalder varige men. Og varige men, det vil sige, at man har ondt trods et år efter. Og man skulle som regel gerne have det bedre et år efter, men eftersom der ikke er noget fremskridt med min ryg, jamen så skal jeg jo selvfølgelig til den her MR-scanning og have tjekket, og så skal vi kigge på noget erstatning. Og jeg håber virkelig, at jeg er berettiget til at få noget erstatning. Det kommer lidt an på en masse ting, men det finder jeg jo ud af, når jeg får resultaterne fra min MR-scanning osv. Og jeg tror, at min kat lige nu er på kattebakken, så hvis I kan høre en masse krasselyde, så er det min kat, der er på kattebakken. Jeg lavede Misas kattebakke tidligere, og nu er hun selvfølgelig ude og bruge den. Tak, Misa. Nu er jeg egentlig helt velkommen til, men jeg tror, jeg snakkede noget om forsikring og sådan ting. Og eftersom jeg først får resultaterne om 4 måneder efter min MR-scanning, så skal jeg til lægen igen, og så skal vi kigge på, hvordan min ryg ser ud, og så skal jeg nok til noget speciel læge, som man kalder det. Og den her speciel læge skal så vurdere, hvor mange procent min ryg er skadet for evigt-agtigt. Sådan noget i den stil. Det lyder lidt mærkeligt. Og jeg skal minimum have 5% skadet ryg, før jeg er berettet til erstatning. Så det håber jeg lidt, at den er. Men på en anden måde, så håber jeg alligevel heller ikke, at min ryg er så skadet, fordi at så kan det måske betyde, at det bliver en længere proces, det med at blive god igen med min ryg og sådan nogle ting. Så det er lidt forvirrende det hele, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med det hele heller. Men jeg håber lidt på erstatning også, og at der selvfølgelig er en måde på, at min ryg kan blive god igen. Men jeg vil super, super gerne snakke mere om det her. Men der går som sagt lige først 4 uger, inden resultaterne kommer. Og så er der jo noget lægeværkfis ud over det, der skal ind over forsikring og sådan ting. Og det med at få behandlet sager med forsikring, det kan tage rigtig, rigtig lang tid. Første gang, der tog det mig 3 måneder at få min sag behandlet. Så vi skal nok ikke forvente noget, men vi krydser fingre. Vi krydser fucking fingre. Jeg er nu kommet ud fra hospitalet, og jeg er færdig med min MR-scanning, og det var en speciel følelse. Det føles lidt som om at være inde i sådan en kiste, mens der bare er en masse lyde. Det tog kun 20 minutter. Jeg måtte desværre ikke tage nogle billeder eller filme derinde, fordi det er sjovt nok at et hospital, og fordi selve maskinen, MR-scanneren, er sådan en magnetisk ting, så det var ikke så godt med kamera, fik jeg at vide. Men jeg skal på McDonald's nu, så jeg har det okay med det hele, og så vil der gå 2 uger, fik jeg at vide, for at få svar. Og jeg fik at vide, at det var 4 uger, så jeg er glad. Kun 2 uger. Har jeg det, en hjerne, eller har jeg ikke en hjerne? Hvad snakker du om? Jeg fik at vide, at det kun ville tage 4 uger. Jeg har en hjerne. Det er bare det. Tak, mor. Velbekomme. Du er så tavlig. Nu vil jeg have mad. Jeg er nu kommet hjem efter min MR-scanning over at få lidt aftensmad, og det var en super spændende oplevelse at prøve at få en MR-scanning. Og nu krydser jeg sgu bare fingre for, at man kan se noget på billederne, når de så kommer om noget tid, så at vi forhåbentlig kan få fikset min ryg ordentligt. Men jeg vil slutte vloggen af nu. Jeg synes faktisk, det har været super sjovt at tage med i dag. Og jeg synes, at det måske er gået okay med at filme. Det er jo lang tid siden, at jeg har optaget en vlog. Så jeg håber, at I synes, at den her video er god. Men tusind tak til alle jer, der er med, og så håber I får en fortsat god dag alle sammen. Hej hej!